Jeg er lige oppe og synge heavy metal karaoke. Jeg kom til at se jer i går en Brandert. Publikum i Beergarden, det er lige meget om det er noget live band, eller om det er en DJ, eller hvad fanden det er. Altså, det er bare klar på en fest og ballade. Altså. Jamen, Open Air, det er fucking fedt, for jeg synes bandet spiller pissegodt. Men selvom man ikke måske er en født sanger, altså, så kan man sgu naile den alligevel. Så skal man bare spille på nogle andre tangenter, ikke? Og hvis du kan skabe en fest og få lidt lille smil på publikum, altså læber, og det kaster håndtegn op og sådan noget, så er det en succes. Altså. Jeg synes, at Beergarden, det er en af højdepunkterne af hele festivalen. Altså, den stemning der, altså, det er helt fantastisk. Generelt stemning herude, altså, det er bare kærlighed og kærlighed til musikken og man føler, at man lever, og kærlighed til at være menneske og være fri og udtrykke sig i den passion, som har. Altså, det er metal fans, det er nogle af de mest passionerede fans, der er. I går, jeg kom derud, altså, jeg har ikke været inde i et minut, så fik jeg en krammer fra en mand, jeg ikke kender. Altså, så det er bare fantastisk. Altså.